Der, til politiet. Ja. Tror du, Ben Hur eller hvad, eller har du en lægeklæring? Hvad mener du? Siden du kører uden til? Nej, må jeg holde op med det der. Eller du måske taxachauffør? Ved du hvad, jeg har ikke tid til det pisse, jeg er travlt. Derfor kan du godt finde kammertonen, du. Jeg er så venlig at køre ind til siden.